Velkommen hos PE Offset. Vi er en grafisk fuldservice virksomhed, der leverer alle former for papir og skiltning med tryk. Altid med fokus på kvalitet og miljø. Vi tager ansvar for miljøet. Hele vores produktion af tryksager er svanemærket, og vi arbejder konstant med at nedbringe vores CO2-påvirkning. Hos os kan du både få svanemærket, FSC-mærket samt CO2-neutraliseret din tryksag. Vi arbejder aktivt med FN's verdensmål nummer 7, 12 og 15. Vores dygtige medarbejdere hjælper dig med rådgivning i forbindelse med tilbud og igangsættelse af ordre. Det kunne eksempelvis være omkring papirvalg, muligheder for at forædle tryksagen eller distribution. Har du brug for hjælp til den grafiske opsætning, har vi dygtige grafikere, der kan hjælpe med layout og opsætning. Ved levering af færdige trykfiler får du altid en korrektur på mail, inden vi trykker, så vi er sikre på, at alt er i orden. Vores trykkeri kører døgnet rundt. Og maskinparken spænder bredt fra små digitale trykmaskiner til store 8- og 10-farvede trykmaskiner. Vi klarer både mindre og de helt store oplag. I vores bogbinderi kan vi efterbehandle alle former for tryksager. Vi limer bøger, sætter klammer i hæfter, skærer, nummererer og udstanser mapper. Ingen opgave er for lille eller for stor. Tidligere producerede vi kun trykte brochurer til vores kunder, når de skulle på messe. I dag kan vi med vores skilteafdeling stå for hele messestanden. I skilteafdelingen produceres bannere, roll-ups, skilte, folier, figurer, plakater og meget mere. Hos PE Offset får du danskproducerede tryksager, og du er med til at bevare danske arbejdspladser, når du handler hos os. Vores produktion er pæredansk, og det er vi stolte af.